Har du nogen... nej, nogen toer. Fisk. Har du haft en god dag? Ja. Jeg lærte at lave en kolbøtte idræt i dag. Nå. Prøv at se. Tada! Ind på tæppet. Nu, Louise. Det skal væk, Louise. Lad være. Det skal væk, Louise. Det skal væk. Lad være. Er du ked af det, mor? Nej. Nej, skat. Nej, jeg har det helt fint. Giver du mig ikke lige et billede, skat? Der står hun fint der, ikke? Sikker på, hun sidder oppe i himlen lige nu og kigger ned på os. Passer på os, ikke? Tror du ikke? Men far, hvordan kan hun det, når hun ligger ned i jorden? Altså, jeg tror, der er mere mellem himmel og jord, ikke? Altså, jeg tror, at hendes krop ligger ned i jorden, men hendes sjæl, den tror jeg, den er fløjt op til Gud op i himlen, ikke? Det gør også det hele lidt mere overskueligt, synes du ikke? Men hun ligger stadig ned i jorden? Ja. I princippet ja, det gør hun. Det kan hun da ikke. Hun bliver jo helt beskidt. Nej, Louise, kan du ikke huske den fine hvide kiste, vi købte, ikke? Det er jo den, hun ligger i, ikke? Men der er jo revner og huller i. Der kan sagtens komme jorden der. Vi kan ikke bare... Louise, stop nu! Hun er død, hun kommer ikke tilbage, vel? Nej, undskyld, skat. Undskyld. Mor kan ikke lide jord. Skal jeg ikke lige hjælpe dig med det? Nej, ikke dig. Skal jeg hjælpe dig, skat? Sådan. Hej med dig. Er din far hjemme? Hej. Hej. Velkommen til. Tak. Kom indenfor. Jeg er glad for, at du kunne komme. Ja, det er så lidt, jeg er altid klar for. Hvem er du? Som sagt, Louise, jeg hedder Hanne, og jeg er børnepsykolog. Jeg tænkte på, at du havde lyst til at snakke med mig. Louise. Det er jo uhøfligt ikke at svare, ikke? Jeg har ikke lyst. Kom nu, Louise. Nej.
Hvor det skal du altså, ikke? Jeg tror faktisk, det er bedst, hvis Louise selv tager initiativ. Hun skal helst ikke presses til noget, hun ikke har lyst til. Nej. Louise, hvis du har lyst en dag, så vil jeg meget gerne snakke med dig. Skulle jeg ikke gøre, ligesom mor hun plejer at gøre, hva'? Mor skal gøre det. Lys, det har vi jo snakket om. Mor hun kan jo ikke gøre det, vel? Mor gør det. Ej, prøv, nu prøver far lige at gøre det, ikke? Pande. Ej, okay. Godnat. Øjesten, næsetip, ikke snyde. Øjesten, næsetip, mundelip, hageflip. Så godt. Jeg hørte, du lå og snakkede. Hvem snakkede du med? Mor. Mor? Hvad mener du med det, Louise? Du lyver. Lyver jeg? Mor har det ikke godt. Hendes kiste er helt fyldt med jord. Hun kan ikke lide det. Lise, det har vi jo talt om, ikke? Altså, mor kan... Mor har ikke fået fred. Du lyver. Spis din cornflakes. Spis så din cornflakes. Jeg vil ikke. Nogle toer. Fisk. Har du haft en god dag? Ja. Jeg lærte at lave en kolbøtte idræt i dag. Ja. Prøv at se. Tada! Ind på tæppet. Ind på tæppet. Nu. Det skal væk, Louise. Lad være. Hun kan ikke lide jorden. Du husker det, Louise. Jeg kan ikke lide jorden. Jeg ved det godt. Jeg skal nok hjælpe dig. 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 Hey, Louise. Hvad sker der? Hey. Så.
Kan du huske, hvad jeg hedder, Louise? Jeg hedder Hanne. Og jeg ved godt, du har det lidt svært her for tiden. Men jeg tror, det kunne være godt for dig, hvis du åbnede lidt op for mig. Din far fortæller, at du har drømme om din mor. Kunne du tænke dig at fortælle mig om dem? Du skal ikke fortælle dem noget, skat. Kunne du tænke dig at snakke lidt om din mor? Louise, du skal svare Hanne, ikke? Du siger ikke noget. Du opfører altså virkelig mærkeligt. Du kan godt tale med dig selv. Nej, det vil ikke hjælpe mig. Louise, du skal hjælpe mig. Du er simpelthen nødt til at... Du bliver nødt til at tale med os, ikke? Du lovede, at du ville hjælpe mig. Louise! Hjælp mig. Jeg skal hjælpe mor! Jeg kan ikke lide jorden. Louise! Du skal hjælpe mig. Du siger ikke mere. Du skal hjælpe mig.